Mit navn det er Jeppe, og i dag skal vi i skoven, og vi skal se, om vi kan finde 5 af de mest almindelige insekter, som er her i skoven. Så kom med! Prøv at komme med herhen. Prøv at se heroppe. Inde i sådan et hul, inde i huletræer, der kan der bo insekter og flagermus. Det er simpelthen bare et højhus. Der kan være hundredvis af insekter, der lever inde i sådan et hul. Prøv at se her. Her er en af Danmarks mest almindelige insekter. Og det summer, kan I høre? Det summer, det er vingerne fra fluer. Der er flere hundrede forskellige slags fluer i Danmark. Dem, der er lige her, det er svirrefluer. Det er fordi, de sådan sviger. De kan stå helt stille i luften. Det er ret fascinerende, at de bare kan styre frem og tilbage, op og ned, fra side til side, frem og tilbage. Det, de laver her, det er, at de spiser nektar, lige de her svirrefluer, fra blomsterne. Humlebier. Lige den her humlebi, den leder efter et sted, hvor den kan grave en hule og lægge sine æg og få arbejdere, som der skal samle nektar. Etablere et hjem. Og sådan noget sandet jord, det er et rigtig godt sted. Når den laver et bo, så graver den et hul, hvor den lægger æg nede i bunden. Man behøver ikke at være bange for humlebier, fordi de stikker ikke, medmindre at de bliver truet. Prøv lige at se her. Den her, den er helt rød. Og jeg er altså ikke helt sikker på, at det er et insekt. Men der skal vi tælle benene, for at vide, om det er et insekt. Og prøv at se, der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det vil sige, at det er en spindler. Altså, at det er en edderkop. Eller i familie med edderkopperne. Det her, det er en mide. Dem er der rigtig mange af overalt. De er meget små. Den her, den har en meget rød farve. Så den kan man nemt finde. Det kan også være hjemme i urtepotterne, hjemme i stuen. Prøv at se, hvad jeg har fundet her. Her er der 2 skarnbasser. Skarnbasser kan man tit finde ude på stierne. De kravler rundt der. Skarnbassen, den lever meget af for eksempel hjortelort og andre ting, den finder i skovbunden. Men det er et stort insekt, der findes herude. Det er rigtig sejt. Og man kan mærke, at de er gode. De er rigtig stærke. Hvis man vil prøve at mærke, hvor stærke skarnbassen den er, så kan man prøve at tage den op i hånden. Så pas på, fordi vi er jo stærkere end den, hvis man ikke maser den. Men hvis man bare laver den, så den har et lille rum, så kan man mærke, at den prøver at grave sig ud. Og med sine små forarme, så kan man mærke, at de er rigtig stærke. Men pas på, at I ikke maser den, hvis I prøver det. Ja, her kommer den. Øj, den er stærk. Prøv lige at se de skarnbasser her. De har en fest. De har nemlig fundet deres livret. En hundelort. Og det, de er i gang med, det er at prøve at flytte hundelorten hen til deres hul, de har gravet, så de kan grave hundelorten ned. For jorden, den er ligesom et køleskab. Og de går nedenunder, og de graver hul, og de er bare så lykkelige over at have fundet den her. Nu har vi været i skoven, og vi har prøvet at se, om vi kan finde de 5 mest almindelige insekter. Det kan godt være forskelligt. Når I skal i skoven, at I finder ud af, at det er nogle andre insekter, der er de mest almindelige, der hvor I er. God tur!